Hej, jeg hedder Amalie. Velkommen til min Vlogmas julekalender. Jeg vil igennem december tage dig med på mit eventyr. Jeg elsker december. Det er den tid på året, hvor lysene glimter lidt mere. Lykken flyder, og juleaften står for døren. Julen kan nogle gange være lidt for stressende, og vi er måske lidt for travlt til virkelig at nyde den. Så læn dig tilbage og spis en pebernød. Jeg vil gøre mit for, at din december bliver fyldt med masser af julestemning, gaveinspiration, jagten på den perfekte kjole til nytår, og vise jer, hvordan min december ser ud. Jeg håber, I glæder jer, for det gør jeg. Velkommen til Vlogmas. Hej alle sammen, og velkommen til 16 Løve af Vlogmas. Det blev altså på min telefon i dag, fordi som nævnt i går, så er det helt mærkeligt, at jeg ikke skulle kigge derind, men skulle kigge derover, fordi det gør man ikke på kameraet. Men anyway, jeg glemte min kameraoplader i London, og jeg har skrevet til alle hotellerne, de kan ikke finde den, så jeg har smidt den væk. Så har jeg prøvet at spørge til Lund Karolina og Sandra, om jeg kan låne deres oplader, og det vil jeg prøve at finde mig frem til, fordi de har samme kamera som mig. Ellers så gå ud og køber den i morgen, og hvis jeg ikke kan købe den i morgen, så kan jeg i hvert fald låne deres i morgen. Kære, som jeg skal filme hver dag, ikke? Og endnu mere kære til mit liv. Jeg holdt julefrokost i går, og mit køkken ser pt. Sådan her ud. Det er det der med, når man er været inde, ikke? Så er man sådan, jeg holder det bare. Det er pissehyggeligt. Altså, det skal nok blive rigtig, rigtig hyggeligt. Men så glemmer man bagefter oprydning, opvask, rengøring og alt muligt. Men sådan er det. I dag skal vi snakke om, hvad for nogle julefilm, jeg synes, der er bedst. Det gør vi lidt senere, for nu skal jeg lige rydde alt det her op. Og så ser vi lige, hvad der sker. Og hvordan jeg får sat den her op, så jeg ikke skal holde den. Jamen, det er så dumt. Men vi ses senere. Så, sådan. Så er der sgu rent. Perfekt. Rent. Efter da Malle flyttede ind, der fik vi lavet den her. Det er sådan, at det er svært med kameraet her. Herinde så var der hul i væggen ud til køkkenet. Der var sådan et stort hul. Og efter Malle flyttede ind, skulle vi selvfølgelig have lavet, og vi har ikke fået malet siden. Så det tænker jeg, at jeg skal ud og købe maling til i morgen og få det malet. Jeg tænker lidt, om det skal være en anden farve end det her. Måske rødt eller sådan. Bare det kedeligt at male det hvidt, ikke? Jeg kan med lidt havregrød. Klokken den er 13.23. Jesus Kristus. 13.23. Jeg stadig ikke fået hverken morgen eller noget som helst. Så det skulle jeg lige have. Jeg er stadig i gang med at sige julekalender. Jeg har ikke set 5 afsnit, så der er masser at catch up på. Ej, æbleskiver. Kan vi godt spise. I dag der skal mig og Vicky. Jeg skal lave mad til Vicky for første gang. Skal vi rigtig have sådan en hyggeaften til en julefilm. Så dejligt. Det er altså ikke altid lige nemt at være blogger, fordi at nu skal jeg ligesom tage et billede af den her taske. Prættetaske, I kan vinde i dag. Og jeg er gået rundt i torvehallerne og prøvet at få det, før jeg fik det billede. Det kunne jeg så ikke finde. Vi har fået den elskab, den skal stå på. Og folk, de klodede så meget på med torvehallerne, og jeg har sjældent prøvet noget lignende. Kan folk ikke lige tage et lille billede, uden at folk skal gå fuldstændig amok? Altså, folk tog billeder af mig, og det er bare det, jeg mener. Lad være med at tage billeder af folk, der tager billeder. Det er sgu for kritisk. Men jeg tror sgu, det her godt kan virke. Kan I se her noget? Ja. Jeg sætter billedet ind her, så kan I se det. Folk, de snakker så meget. Til juleklæder, eller ser det færdigt. Og jeg skal bare lige endnu et shout-out til Nicolas Bro. Han er jo seriøst en af de bedste skuespillere, vi har i Danmark. Han spiller så absurd godt i den her juleklæder. Hvis I ikke har set den, så er altså afsnittet altså ikke særlig lange. 20 minutter. I kan godt nå det endnu. Bare lige sætte det hele igennem. Jeg var nede og købe en Netto, fordi mig og Vicky skal spise sammen i aften. Jeg har købt den til... Først så siger jeg til hende, at... Jeg tænker, at man også begynder at måle næsesovn, så jeg spiller ikke fars. Nå, så laver vi noget andet. Så siger hun, du kan lave den der berømte kylling. Så er jeg sådan, ja, det er det, jeg gør. Og så går jeg ned i Netto. Så er der simpelthen en kylling, der er en økologisk kylling, der normalt koster 120. Så var den nedsat, fordi den havde sidste holdbarhedsdato i morgen. Win-win situation. Folk kommer op efter den taske der, men nogle af mine venner er sådan der, lad mig vende den. Det kan jeg jo ikke, vennerne, altså. Men den er rigtig, rigtig flot, den er rigtig pæn sådan over skulderen, så kan man også se det der pratemærke, der er sådan omvendt. Og så er det sådan noget nylon, og så er der plads til en hulens masse. Jeg skal nok lige vise den lidt mere frem, lige om lidt, når jeg ser der. Der er så presset stemning i dag, jeg kan ikke få lortet til at fungere. Jeg har prøvet at sætte det her op, ikke? Så I ligesom kunne se mig i, hvad hedder det, så den kunne stå her i øjenhøjde, men så kan I jo hele tiden se den der, det er jo også pisse irriterende, altså. Hvem er så dum, at man glemmer
sin kameraopladning, oplader, når man skal filme hver dag i december, det er bare dumt. Og så, ikke fordi jeg har haft tømmermænd i dag, jeg har bare klaret så mange ting, så jeg ikke filmet så meget. Jeg må finde en oplader i morgen. Jeg har ikke fået fat i nogen pigerne i dag, men de kommer begge to, både Sandra og Lotte kommer hjem på tirsdag, fordi de skal holde noget julehygge for alle bloggerdamerne. Og så var jeg i Lunden der, og så ligger der en kamerabutik lige hernede, som jeg regner med har den. Og hvis de ikke har den, så må jeg købe den online, og så kan jeg få den hjem tirsdag eller onsdag, tror jeg. Så I må altså lige holde ud, at jeg filmer på den her måde lidt nu. Men det vigtigste er jo bare, at de kommer ud, de der fucking vlogs. Altså undskyld, jeg banner. Min mor, hun skrev i går, at det er det nye at bande. Du bander ret meget. Jeg havde både sagt fuck og fandme og sku og jeg ved ikke hvad. Så undskyld mor, det var ikke meningen. Men hvis vi lige skal snakke om de der julefilm, er jeg for langt væk nu? Skal jeg sidde med den på her? Er det bedre? Jeg tror, vi spiller på den her måde. Det er også lidt hyggeligt. Lidt alternativt. Men jeg vil sige, den bedste julefilm, jeg synes, der findes, det er nok Love Actually. Den er, altså, så god. Skal vi lige finde den der scene med, hvad hedder han? Hugh Grant. Ej, og scenen, hvor Keira Knightley, hun, ej, ham der er hans bedste ven, som, du skal selvfølgelig ikke sige for meget, der kan den stå lidt. Nå. Skønt film. Det må være nummer et. Så kommer The Holiday med Cameron Diaz, Jude Law, Jack Black og Kate Winslet. Så god der, hvor de bytter hjem, og ej, den er bare god. Hvad er der mere, jeg har skrevet ned her? Så er der selvfølgelig Alene Hjemme, 1'eren og 2'eren. Det er bare ligesom, kan I det? Jeg kan se Pretty Woman igen og igen og igen og igen. Og så har jeg også med Alene Hjemme. Man kan simpelthen blive ved med at se dem, uden det bliver kedeligt. Så er der selvfølgelig den hedder Trading Places med Eddie Murphy. Der er, ej, skal vi lige finde traileren til den også, den er her. Hvor de bytter roller. Hvor han bliver børsmaler, eller hvad det er, og den anden bliver en bumse. Den er virkelig også god. Den er så hyggelig. Min far elsker den, og han har altid sådan, det er altid hans yndlingsjulefilm, så jeg har også opbygget ret tæt forhold til den. Så er selvfølgelig kommende jul, både jule. Der er både en ting, hvis jeg mener, men også der er en film. Hvis I laver en anden sundhedsjul eller noget, det er god. Det er bare ligesom meget barndomsagtigt, ikke? Og der er også den, der hedder The Santa Claus, hvor at der er julemanden faldet for taget eller andet, og så er der så en mand, ret kendt skuespiller, jeg kan huske, hvem det er, der tager hans tøj på og sætter sig op i kagen, og så er det bare med børnene, og det er ret hyggeligt. Og apropos det, så er der kommet en ny film, der hedder The Christmas Chronicles på Netflix, som er en absurd god julefilm. Jeg har set ret mange Netflix-film i starten og tænkt, nu må I simpelthen tage sammen. Min telefon, jeg stopper sig selv. Det skal ikke være nemt. Nej, de har lavet mange julefilm, hvor man tænker, ah, nu synes jeg lige godt, de kunne tage alle sammen. Og så er den, der blev helt vildt med den. Jeg fik faktisk også en sms fra min far og skrev, den her skal du se, så jeg ser ting med ham igen under juledagene. En dansk julefilm, jeg fuldstændig glemt, det er Far til Pia. Far til Fire, jeg tror den hedder I Byen. Den er jo for sådan noget. Jeg ved ikke, om den er fra 55 eller 56. Den er jo simpelthen sådan en gammel film. Men altså Far til Fire, lige præcis den film til juleballen i Island, den er bare, ej, den er så hyggelig. Vi så den altid i min familie, da jeg var lille i juleaften eller før, sådan 23-agtig. Så skønt film. I kan nok godt mærke, at jeg virkelig godt kan lide julefilm. Det giver bare, altså, man bliver bare så god, sådan godt julehumør. Ligesom jeg har mistet min julestemning her inden for den sidste uge, har jeg slet ikke julestemning, hvis jeg har haft så travlt. Så var jeg i London, der kom jeg selvfølgelig lidt julestemning, alt det her lys, men jeg kan sgu ikke rigtig mærke det endnu. Jeg så min egen video 1. december og tænkte, du er lidt skørt, kvinde. Altså, sindssyg julestemning, jeg var i der i hvert fald. Men det skulle ikke falde af fra mig. Jeg tror egentlig, var de anbefalinger, jeg lige havde til de bedste julefilm, jeg synes. I kan jo finde tusind forskellige. Jeg læste faktisk en artikel forleden dag, hvor det er sådan de 100 bedste julefilm, tror jeg. Jeg kan lige prøve at sætte den her ned. Men det var i hvert fald mine anbefalinger til jer. Nu henter lige den der taske, så kan I lige se den ordentligt til alle dem, der har deltaget. Til alle dem, der ikke har deltaget, så kan man vinde en Prada-taske i dag fra The Vintage Bar, som jeg har fået sponsoreret. Jeg henter lige, så kan I se. Så lige der. Den ser sådan ud. Den er fin. Så Prada lige der. Og så er det sådan noget nylon. Der er noget plastik inde i, fordi den skulle fylde på billedet. Nå.
Nej, den ser sådan ud, og man kan lige have den sådan over skulderen. Helt perfekt størrelse. Og der er plads til virkelig meget ned i, kan I se det? Den er altså virkelig flot. Den har en værdi af 2.100 kroner. Og den kan I simpelthen vinde på min Instagram profile. I skal bare ind, og så skal I bare deltage, og så trækker jeg vinderen på søndag. 4 søndag advent. Og næste søndag kommer der altså næsten 4 konkurrencer på min Instagram, fordi det er jo snart er jul. Det er om lidt, det er jul om... Hold da op, det er jo sindssygt. Det er jul om 8 dage. Det er jo vanvittigt. Hvordan er det gået så stærkt? Adgangskode til Google kræves, ja. Det er jeg da sikker på, den kan gøre. Hmm. Computer er heller ikke helt med på beatet i dag. Det er faktisk ikke rigtig noget, der er. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil forsøge at rydde op inde på mit værelse, fordi der det sejler sgu lidt, hvis der kommer hjem fra London. Så skal jeg lave noget mad og spise æbleskiver. Men jeg er sikker på, at I kommer til at se mere i dag. Så jeg slukker den ikke helt endnu. Men vi ses i hvert fald senere. Nu har jeg lavet mad. Står hernede. Jeg kan lige vente ned. Kylling. Kartofler. Salat. Udskåret kylling. Så det spiser vi nu. Vi har lige spist aftensmad. Og nu skal jeg til at klippe den her video færdig. Og så håber jeg, at vi ses på mit kamera i morgen. Den starter 100% med den her telefon, fordi at jeg ligesom skal finde den der upload først. Men tak fordi I så med, og så håber jeg, at vi ses igen i morgen.